Hej, i dag skal vi høre lidt om mini-ovnen med varmluft fra Alphaline. Der er tale om en super praktisk mini-ovn med varmluft, som passer ind alle mulige steder som en rigtig fin ekstra ovn. Det kan være til sommerhuset, det kan være til campingvognen, det kan være hvis man skal på udflugt med familien, med en stor familie måske. Så tager man lige den her med i bagagerummet. Ovnen den indeholder både grillspyd, indeholder brændepande og rist selvfølgelig, bagerist. Det der er smart, det er, at vi har jo funktioner her, der kører spyd for eksempel. Så skal man lige tænde den først, det kommer helt ned på timeren. Så er der lys også. Så kan man sige, at den skal have overvarme, eller undervarme, eller begge dele. Og temperaturen styrer vi her. Og så kører vi, skal vi køre grillspyd, så kører det derinde, kan man se. Vi har varmeluften der, og så har vi også grillspyd i et andet program her. Sådan der. Når man så skal tage for eksempel kylling ud, hvis man laver grillkylling, slukker man selvfølgelig der. Så er der sådan en fin gribetang her. Så løfter man bare kylling ud. Og så skal den lige... Sådan der. Lidt nemmere, når der er kylling på. Lukker vi lige igen her. Sådan der. Slukker det hele ned. Pling. Det var det.